nej, I ser mine videoer, men I er ikke subscribet. Det kan vi ikke have. Det skal vi lave om på lige nu. Tryk subscribe og bliv en del af familien. Hababa. Intet ringer end Disneyland. Den der forlystelse, den var 18 plus. Tror I, der er en gave til mig her? Tror du, de har mad her? Og det har de. Hey yo, what's good, legenderne, og velkommen til endnu en video. Vi er stadig i Frankrig, som I kan se. Det her, det ligner ikke Danmark. Jeg ender med at flytte hen at this point. Men anyway, på dagsordenen i dag, der skal vi simpelthen i intet ringer end Disneyland. Jeg har været inde og købe billet, fordi at det ligger faktisk tæt på det hotel, vi allerede har. Så er det bare ind og scanne billetten, og så skal vi i Disneyland. Jeg har altid set Disneyland på TikTok, Instagram, men jeg har aldrig nogensinde været der. Så i dag, der er det 24 timer i Disneyland med BK, og så skal vi bare se, hvad det kan. Hvis I ikke allerede har, hop ind og følg mig på Snapchat, Instagram, TikTok, det hele kommer til at stå på skærmen. Og smid et fedt, stort like for Frankrig, bro. Det er faktisk nice. I starten, der var jeg lidt, men de er faktisk okay søde. Det eneste er bare, at de kan ikke engelsk. Lad os bare hoppe i gang, fordi at klokken er lige nu 9 om morgenen, og jeg har hørt en fugl synge om, at når det handler om Disneyland, så er der proppet, så man skal helst komme tidligt. Lad os gå. Og som sagt, så har vi vores billet her. Vi kunne egentlig godt have taget en Uber, men vi valgte, at vi vil gerne prøve at være, civiliserede mennesker, ligesom i Frankrig. Så de har sådan nogle, ligesom, jeg ved ikke om det er rejsekort eller hvad det er. Okay, jeg kan lige kigge efter her. Okay, meget smart. Hey. Sådan der, så er vi inside. Nå, mine damer og herrer, vi sidder i metroen. Vi har siddet her i cirka sådan der i kvarter, og vi skal af i næste stop. Den her metro var proppet. Altså, I kan prøve at kigge rundt omkring. Det ligner ikke det, vi har i Danmark. Det er sgu okay. Det er anderledes. Jeg ser bare frem til at se, hvad Disneyland har at byde på. Altså prøv at forestille jer, jeg har set Disney Channel lige siden jeg var helt lille, bro. Og nu skal jeg møde Mickey Mouse. Hvor er time to be alive, forstår I mig? Der står på GPS'en, at der er cirka 10 minutter at gå. Så vi skal gå en lille smule. Og det der er med mig, prøv at kigge her. De her bukser, jeg har købt, ikke også? Prøv at kigge, hvad de har lavet. De har flækket mine sko fuldstændig, folket. Og jeg opdagede det her i går. Jeg ved, jeg har købt dem for en side, der faktisk er trusted, men det er som om, at farven falder af. Jeg har endda vasket den også. Men ved I hvad? Det skal ikke ødelægge min dag, selvom at det har været dyre sko. Whatever. Jeg tænkte bare lige, at jeg vil vise jer det. Bare for at vise, at i dag der er det højt humør. Men lad os gå. Klokken er også lidt ved at være over den tid, vi faktisk skulle være her. Vi er lidt forsinket, så vi skal lige skynde os lidt. Så vi er ankommet til Disneyland i Paris. Og prøv at se, hvor mange mennesker der er. Jeg har ikke tid til at snakke så meget, for vi skal ind i køen, ellers vi når aldrig at komme ind, før det bliver aften. Så det er bare i gang, bro. My people, we are inside Disneyland. Prøv en gang at se. Oh my god, prøv at se, bro. Aldrig nogensinde i min vildeste fantasi havde jeg troet, jeg skulle stå her i Disneyland. Jeg føler mig som en lille dreng igen. Nu er vi først lige kommet ind, så jeg skal lige se, hvad det kan. Men jeg kan allerede sige kæmpe anbefaling. Jeg føler helt det der, jeg er inde i, i en film, forstår I? Okay, nu skal jeg slappe af. Jeg er en voksen mand. Vi tager det lige roligt. Vi kom ind for, og da vi var ved indgangen, der skulle man igennem security, ligesom lufthavn. Og så skulle man så vise sin billet. Men vi er inde for nu og prøve at kigge. Vi har snemand, vi har... Altså, det er fuldstændig surrealistisk det her. Prøv at kigge rundt omkring, mand. Prøv at komme med herover. Altså, de gør virkelig noget ud af tingene her. Prøv at kigge. Men så er det her, hvor jeg begynder at tænke, er det ved jul, man skal komme? Altså, er det sådan her, når vi er tæt ved jul, at man skal komme i Disneyland? Fordi jeg tror ikke, der ser sådan her ud, når vi er i for eksempel, hvad kunne det være? Sommer, eller forår, eller efterår. Kan I følge, hvad jeg mener? Men lad os lige se lidt rundt her. Og skal lige... Her har vi noget, der hedder City Hall. Jeg ved ikke, hvad det er, men det ser nice ud. Tror du, de har mad her? Og det har de. Perfekt, men what's not to like, så? Sikke en tid at være i liv. Vi er i Disneyland, og der er også mad her. Oh my god. Tror du, det er dyrt? Jeg har ikke penge. Har du penge? Hvis du ikke har penge, jeg ikke har penge, hvad gør vi så? Oh my god, mand. Ja, okay. Men følg med. Ej, vi bliver lige nødt til at gå ind til juletræet, mand. Ej, kan I høre musikken? Jeg kommer helt i julestemning, bro. Det er crazy, det her, mand. Og det værste er, at I har intet set endnu. Det her, det er kun, du ved, entréen, indgangen. Herover af, der er der forlystelser og alt muligt, bro. Og mit hår bliver vådt, men jeg er fuldstændig ligeglad, fordi lige nu, ikke? Lige nu, jeg føler mig som, jeg er 7 år igen, bro. Altså, jeg kan godt anbefale Disneyland. Det er lige meget, hvor gammel du er. Alle kan være her, bro. Okay? Og det er stadig morgen, og vi skal være her til aften. Om aftenen, der er der sådan der kæmpe lysshow. Oh my god, jeg glæder mig. Men følg med. Tror I, der er en gave til mig her? Ja, okay, måske ikke. I hvert fald, jeg tænker, at vi skal finde en forlystelse til at starte med. Og så lige se, hvad det kan. Jeg håber ikke, at
det er alt for børneforlystelser, fordi jeg er en stor mand. Jeg kunne godt tænke mig lidt turbulens, hvis du forstår sådan en lille en, bro. Her har vi det berømte Disney-slot, bro. Det er det her slot, man ser hver gang man ser en Disney-film eller whatever. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har set Disney. Men hvis I har set Disney Channel og alt den slags, så kender I til det her slot her. Fuldstændig magisk. Sikke en biograf. Let's go. Shit. Jeg ved godt, jeg er en voksen mand, ikke? Men altså... Jeg ved godt, jeg er en voksen mand, men altså... Hey, allow me, ikke? Lige her, der må I godt give mig lov til at føle mig som en lille dreng på. For prøv lige at kigge. Det her, det er hele min barndom, I sidder og kigger på lige nu. Det er jo vanvittigt. Prøv at se det der derovre. Den der forlystelse, den skal vi prøve. Tør du, kameramand? Hvad? Kom oven ved Disneyland, mand. Vi prøver den, når jeg tager kameramand med op. Men jeg ved ikke, om vi må filme det op, men vi skal i hvert fald prøve den der. Bro, prøv lige en gang at se, man. What? Men om aftenen, ikke? Tror du ikke, det lyser meget mere op? Det gør det vel? Det kunne man forestille sig, ikke? Okay, ved I, hvad vi gør? Om aftenen, der skal vi lige se det igen. Der er sikker på, at det ser meget bedre ud. Men ja, lad os finde en forlystelse, som jeg sagde. Og folkens, den første ting, vi skal prøve. Et eller andet, der hedder Curious Labyrinth. Så må vi se, om vi kan komme ud af den, ikke? Er det ikke sådan noget der? Og ja, jeg ved godt, der er mange små børn her. Men det er ligegyldigt, okay? Lad mig leve, mig. Kan I høre det? Der er sådan lidt Disney-tema. Okay, her der står der. Hvilken vej skal vi tage? Skal vi ikke bare følge flokken? That way? Okay. Ej, slap af. Man skal altid gå mod sin højre. Altid. Jeg tror det er 3 plus det her. Jeg tror, det er lavet for børn. Lad smutte. I kan se, der er kun små børn, der suser rundt her. Men folkens, skriv lige noget i kommentaren. Er det ikke i orden, at en voksen mand tager i Disneyland? Altså, havde I ikke gjort det samme, dem af jer, der er nogenlunde på min alder? Jeg er jo næsten 40 jo, så... Yes, mine damer og herrer. Mig og kameramand har lige købt lidt forsyninger, fordi når man er i Disneyland, så må man gerne. Normalt der er jeg på kur, men ikke i dag. Så har vi også lidt varm kakao og chokolade. Eller varm kakao. Er det ikke det, man siger, kakao? Vi hygger meget i dag, så der bliver spist lidt junk food. Sådan er det en gang imellem. Men nu skal jeg bare spise, og så skal vi hygge, og så skal vi videre, og så skal vi hygge, og så skal vi videre, og så skal vi hygge, og så skal vi... Ja, nice. Alright, ladies and gentlemen, vi har fundet Buzz Lightyear. Det er faktisk min onkel. Jeg har let efter ham her hele min barndom. Jeg har endelig fundet ham. Hvor har du været hele mit liv? Vi er også kommet her, fordi vi skal prøve nogle ting. Vi kunne godt tænke os at prøve den her lige her. Jeg ved godt, den ser meget børnevenlig ud, men sådan er det. Disneyland er faktisk delt op i 2. Der er nogle forlystelser, der er lidt mere til de voksne, og så er der nogle, der er sådan der mere børnet. Og for at komme derover for at prøve de der forlystelser, der er lidt mere extreme, der skal man betale ekstra. Kan I følge mig? Så ja, vi må nøjes med den her, men jeg tænker også, den er fin. Vi hopper ind i køen, fordi det ligner, at der er mange mennesker, der gerne vil prøve den faktisk. Alright, folkens, vi gad ikke at vente i den der kø. Det var alt for lang kø, mand. Altså, hvis vi skulle prøve den der forlystelse der, som I kan se, så er det taget sådan der en time. Så vi vælger at prøve den her i stedet. Hyperspace Mountain. Den ser også lidt mere ekstrem ud, ikke? Fordi den der var meget sådan stille og roligt børnet. Og vi kan godt tænke os, at vi får lidt adrenalin. Så det ligner også, der er en lang kø herinde, men what to do? Jeg vil hellere vente i kø her, end at vente i kø til den der. Det er derfor, vi hopper ud af køen. Men jeg håber, at den er nice. Okay, vi sidder i den nu. Jeg prøver at holde for. Ja. Push. Like this? Alors, monsieur, the eats on the camera. Okay. You can stop the attraction right now. Okay, I'll put it down, Den var fuldstændig vanvittig, bro. Altså, jeg er faktisk glad for, at hende der dame sagde til mig, at jeg ikke måtte filme derinde, fordi jeg havde tabt kameraet ellers. Det så I godt i klippet. Den var crazy. Jeg ryster nærmest set. Altså, jeg havde ikke regnet med, at det skulle være så vildt. Det var fandme crazy, det der. Vi ventede i køen 1,5 time for at prøve den der, og jeg sværger, at det var det hele værd. Min kameramand havde det ikke så godt, men sådan er det. Det var en god oplevelse i hvert fald. Hold da kæft, mand. Den der forlystelse, den var 18 plus. 100%. Det her. Folkens, jeg har klaret min mission. Jeg har fundet selveste Mickey Mouse. Hele min barndom. Hvad så, chef? Har vi? Nå. Jeg tror, han er lidt træt. Nå, i det mindste fik jeg mødt ham. Yes, mine damer og herrer, det var alt for den her. Gider du lige, bro? Det var alt for den her video her. Jeg fandt min elskede Mickey Mouse. Siden barnsben. Det var ham, jeg kom her for. Og han har lidt attitude på, som I kan se. Men jeg håber, I nød den her video.
Hallo. Mig og dig, vi skal lige snakke sammen senere, okay? Jeg håber, I nåede den her video, hvor jeg var i Disneyland. Det var en fornøjelse, for jeg har altid set de her Disney-film tilbage i tiden. Og nu står jeg her, eddermame. Det var en fornøjelse. Det var meningen, at vi skulle være her indtil det blev aften, så man kunne se det her lysshow. Men jeg kunne godt mærke efter noget tid, det er lidt barnet, eller børnet hedder det. Og jeg er en voksen mand. Så jeg fik lige prøvet en forlystelse, men alle de andre forlystelser, de var sådan nogle for 3 år og op, ikke? Lad os bare sige det sådan, bro. Men ellers en kæmpe fornøjelse. Jeg kan anbefale det, hvis du bare gerne vil se det, men ikke fordi, at du gerne vil... Matter of fact, bare kom herhen og så opleve det, I ved, hvad jeg mener. Men anyway, hvis I godt kan lide de her vlogs, eller hvor jeg er i et andet land og prøver deres kultur, eller se, hvordan det er, så skriv det ned i kommentarfeltet. Husk at smide et kæmpe fedt like og hype video, bro. Så kan det være, at jeg tager til, hvad er der mere? Djurs Sommerland, eller hvad er der i Legoland? Et eller andet, bro. You know? Jeg skal nok gøre det. Hvis I skriver det, så skal jeg nok gøre det. Og så er der ikke andet end at sige, at vi ses, når vi ses senere. Mickey, my brother, it's been good. It's been good. Altså, jeg skal ikke lyve, han havde meget attitude på, så jeg blev nødt til at slippe ham fri. Han har det bedre nu. Man ved virkelig ikke, hvad man har, indtil man har mistet det. Jeg savner ham allerede.